Hej, mit navn er Steffen Lyders, og jeg er ansvarlig for Corporate Affairs i Novo Nordisk Fonden. Novo Nordisk Fonden har den vision, at vi gerne vil medvirke til at forbedre menneskers sundhed og også planetens sundhed. Det vil sige at være med til at skabe en bæredygtig udvikling af vores samfund. Her deler vi den europæiske unions ambition om, at Europa skal være i spidsen for en teknologisk og forskningsmæssig udvikling, der kan være med til at forbedre vores samfund.